Hej og velkommen til. Du er tunet ind på den sidste del, del 4 i min kapsalæs tierliste for kapsalæs-sangene for 2023. Listen ser ud, som den gør på det her tidspunkt her, ligesom den gjorde fra sidste del. Men i dag, her lige inden kapsalæsen, der er kun 2 dage til, så skal vi have Alkymia og Biceps på. De er endelig kommet. Lad os se, hvad de byder på. Lad os starte med Alkymia, den bedste toer. Lad os se, hvad de kan. Ja, vi er rigtig iMovie under vandet her. Alkymia tilbage. Blod røg, jeg kan godt lide. Er du tilbage på vandet? Ny båd, nyt beat, nu genopstandet. Vi sejler afsted uden katalysator, men just snille pusten er søs diktator. Jeg tyder for vild bil, vi giver jer noget publikum kan lide lige. Så humbug, I er jo fulde af pis. Hvad kan vi have en ny take, Taylor Swift? Psykik kan sgu kun lave psykoterapi, når man gennemskyder vores psyk. Alkymia er den nye take, Taylor Swift. Lad os se, om de kan leve op til det i løbet af sangen her. Taylor Swift. Psykik kan sgu kun lave psykoterapi, når man gennemskyder af vores psykokemi. Sidste år i ingen sejr fik, trods i gang på gang prøvet at bestikke. Alkymia oxiderer, står i et højere trin. Alle andre reducerer, de kan aldrig vinde. Der var lidt fælles den der. Alkymia oxiderer, står i et højere trin. Alle andre reducerer, de kan aldrig vinde. Kommer det ikke så svært at ro. Vi bliver den bedste nummer 2. Nu sejler vi i sted. Vores tid er næsten god. Vi vil bare. Tillykke med i bækken. Se jer først igen i 23.19. Pludselig er Rosia tilbage i båden. Ingen pres, nem over halving uden noget. Sygepleje, ergo og fysioterapi. Lav løn, høj stress, ludomani. Kurs drambar, AS proletar. I skuffer ligesom drengene i Katar. To, skud ud Spanien og Katar. Vores tid er næsten god. Vi vil bare være med. Nice. Alkymia. Rigtig lækker sang. Den er rigtig dejlig sommervibes. Jeg kan godt lide beatet. Det er lækkert. Stille og roligt. Relaxed. Jeg kan godt forestille mig, når man sidder der i campingstolen. Man lytter til soundboxen. Der kommer Alkymia, den bedste toer på. Og så sidder man der. Hygger lidt. Har en lille ryste vibe. Det er ikke sådan en helt dark sang. Man har ikke sådan super mange bajer som den her. Men det handler jo heller ikke om at komme først. Det handler om at være den bedste toer. Alkymia, det er helt klart en bedre sang i sidste år. Også bedre musikvideo. I kommer foran jer selv. I der en banger. Det er en banger. En stille og rolig banger til kapsalæsen. Til campen der. Også fuck jer selv. Så godt lavet, Alkymia. Så har vi Biceps Maximus. Det er idræt. Det er idrætsvidenskab. Folk siger, at jeg er lidt biased over for idrætsvidenskab. Det ved jeg ikke, hvorfor de siger. Det havde bare den bedste sang sidste år. Men lad os se, om de kan gøre kunsten efter. Lad os se, hvad de kan. Biceps Maximus. Fuck
ikke os, der dømmer i år. Så nu er der kun én ting at sige. Jo, BMU Orange dømmer i år. I skulle også have en chance. Haha, hvis I brokker jer til vores slag, kan I komme hjem og blive straffet i min seng. Velkommen til at komme dag. De er bange, de er helt brændt af. Hvis du siger bare, siger vi bare her. BM kommer for dig, og vi tager dig. Vi er orange, jeg stiger af top. Vi har byens bedste krop. Holder øje med det øl, I tømmer. For i år er det os, der dømmer. Så få de hænder op. Der er kamp nu. Se os i min krop. Vi har sat smags i mus. Så få de hænder op. Der er kamp nu. Se os i min krop. Vi har sat smags i mus. Hvor er dårlige, de brækker sammen. Vi er på pletten med et kamera. Disco, dansko, kend din plads. Så når I spinder rundt, så tæller vi slow-mo. Når just som man træner i deres gummiøs, ligger vi på bredde med en slangebøs. Siger ikke, vi er åben for korruption, men vis hvad du kan med din 10 sekund. Vi er orange, jeg stiger af top. Vi har byens bedste krop. Holder øje med det øl, I tømmer. For i år er det os, der dømmer. Så få de hænder op. Der er kamp nu. Se os i min krop. Vi har sat smags i mus. Så få de hænder op. Der er kamp nu. Se os i min krop. Vi har sat smags i mus. Hvordan laver man lige et weapon? That's the weapon. 80 shots i en kop med kul de. Forvent mindst to, du ikke kan lide. Træk shotet op, du mindst vil have. Det er den bedste smag, jeg sagde. 80 shots i en kop med kul de. Forvent mindst to, du ikke kan lide. Træk shotet op, du mindst vil have. Bunderresten, det er den bedste smag. Skål for weapon. Så få de hænder op. Der er kamp nu. Se os i min krop. Vi har sat smags i mus. Så få de hænder op. Der er kamp nu. Se os i min krop. Vi har sat smags i mus. Fuck yourself. Fuck yourself. Fuck yourself. Fuck yourself. Enig. Fuck yourself. Fuck yourself. Fuck yourself. Sig et budskab. Fuck yourself. Ah! Få de hænder op. Der er kamp nu. Se os i min krop. Vi har sat smags i mus. Så få de hænder op. Krop. Vi har sat smags i mus. Så få de hænder op. Der er kamp nu. Se os i min krop. Vi har sat smags i mus. Så få de hænder op. Der er kamp nu. Se os i min krop. Vi har sat smags i mus. Så få de hænder op. Der er kamp nu. Se os i min krop. Vi har sat smags i mus. Lad os prøve til næste år. Ikke dumt, ikke dumt, ikke dumt. Biceps Maximus. Mega fed sang. Den er også mere stille og rolig. Den er lidt leaned back. Vi sidder her i kapsalet i stolen. Vi hygger os. Vi knapper vores bajer op. Og vi ser på de orange trøjer, der dømmer kapsalæsen. Kæmpe fed sang og lækker musikvideo også, man kan godt se, at I har brugt noget energi på det. Helt unbiased, så er den selvfølgelig foran psykologi. Det er gudestatus, kæmpe god sang, pisse fedt lavet. Jeg kan godt lide scooteren, I kører rundt på, jeg kan godt lide at blive fortalt, hvordan man laver en weapon, og hvordan man tager et weapon, og selvfølgelig budskabet om fuck jer selv. Så ja, pisse godt biceps. Jeg håber, I får dømt godt. Det var så lidt på denne gang. Vi har alle fakulteter på nu. Vi har fået alkymia på banen, og vi har fået Biceps Maximus på gudestatus. Det vil sige, alle fakulteter, der har lavet en sang, er nu på listen. Cifra sagde der ikke, de lavede ikke nogen sang. Sådan kan det gå. Jeg tænker, vi gør det her igen næste år, fordi det har været en super succes, synes jeg. Tak fordi I har set med. Tak for alle jer, der har kommenteret og kommet med inputs undervejs. Det har været super spændende, super sjovt. Like videoen, hvis I godt kunne lide det. Abonner på kanalen, så er I klar til, hvilke andre videoer jeg lægger op. Og selvfølgelig, når jeg kommer tilbage næste år med flere kapsalæs videoer, og hvad jeg nu ellers har af content på vej. I kan selvfølgelig trykke på klokken, så får I beskeder, når jeg uploader nye videoer. Tak for dag. Ses i parken!